Lad os udregne, hvad 11 12/16 minus 5 8/16 er. Vi skal sandsynligvis forkorte leddene. Måden vi gør dette på er at adskille de hele tal fra brøkerne. Vi skriver derfor dette tal som 11 plus 12/16. Og herfra vil vi trække den næste del fra. Vi skriver den næste del i parentes, fordi vi opdeler den i et helt tal og en brøk. Vi trækker altså 5 plus 8/16 fra. 5 8/16 er altså det samme som 5 plus 8/16. Vi skal dog huske, at vi trækker fra. Derfor kan vi omskrive det til 11 plus 12/16. Og vi skal være opmærksom på, at det er en minusparentes. Vi skal derfor gange fortegnet ind i parentesen. I dette tilfælde er det minus 1. Derfor bliver det minus 1 gange 5. Det er minus 5. Herefter er det minus 1 gange 8/16. Det bliver minus 8/16. Herefter vil vi gerne adskille de hele tal og brøkerne helt fra hinanden. De hele tal er henholdsvis 11 og 5, minus 5. Det skriver vi her. 11 minus 5. Det er vores hele tal. Herefter har vi plus 12/16 minus 8/16. Sådan. Og den sidste parentes. 11 minus 5, det er 6. I brøkerne er nævner den samme, så det bliver noget over 16. 12 minus 8, det er 4. Dette er altså det samme som 6 plus 4/16. 6 plus 4/16 er det samme som 6 4/16. 6 4/16 er det rigtige tal, men vi kan reducere det. Både tæller og nævner kan forkortes med 4. Vi dividerer med 4 i både tæller og nævner. Det hele tal, det er stadig 6, men brøken er nu 4 divideret med 4, 1, og 16 divideret med 4, 1/4. Resultatet og det rigtige tal er altså lig med 6 1/4.